Her har vi så Picasso. Og Picasso står her i fuld galop. Kan der komme derudad. Han havde simpelthen sådan en fin energi. En blid. Meget forskellig i forhold til Argus, som jeg videofilmede i går. Tror jeg, det var. Og ham her, han står jo i fuld galop derudad. Meget sådan opmærksom. Flot rød hest. Så går jeg lige over på den anden, så nu plejer jeg jo at have ham stående på den der pedestal, der kan køre rundt. Men i dag, der har jeg sat ham her på mit langbord. Mit flotte langbord. Som er jo meget flot, at man kan have sådan en skulptur stående sådan på sit spisebord. Det synes jeg faktisk er rigtig fint. Så står han og kigger ud af vinduet. I fuld virespring, som sagt. Og der er blade hernede på bunden, og hans ben står. Og de havde et ønske om, at man skulle kunne se, at han havde en sko på. Det kan man så. Så det var Picasso. Jeg går lige tilbage her. Det er lige før, at man kan høre galoppen hen over bordet. Det er meget sjovt. Og det var som sagt Picasso. God fornøjelse hos din ejer.